forskellen på en kickerbike og en mere traditionel home trainer er for eksempel, at på kickerbike har du ikke nogen kæde, du har ikke noget kædesnask, du har ikke nogen kassette, du har virtuel gear, så du kan sætte den op, ligesom du har lyst til. Det er en cykel, som du kan justere i højden. Du har taget den frem, tilbage, styret op og ned, så den er super smart i en aktiv familie, hvor du ikke behøver at have 3-4 forskellige cykler, du hele tiden skal tage af og på din home trainer. Her kan du bare lynhurtigt justere den, og så er du klar til at køre. Den indbyggede climber i kickerbiken er super smart, og når den kører op, det gør, at du blandt andet kan sidde anderledes på nogle af de lange ture, har lidt afveksling, du træner lidt forskellige muskelgrupper, du kan vende dig til at køre lidt mere bjerge, hvis du skal ned og køre La Marmotte, eller skal på træningslejr til Gran Canaria, så kan man vende kroppen lidt mere til den position, der er at sidde i på de længere stigninger, som vi ikke har herhjemme i Danmark. En kæmpe fordel ved din Wahoo Kickerbike er de elektroniske virtuelle gear, der er indbygget i den. Du kan simpelthen via din app selv bestemme, hvordan din gearing den skal være. Så hvis du for eksempel skal ned og køre La Marmotte eller et andet bjergcykelløb, og du er lidt i tvivl om, du skal have en 32 eller en 28 eller en 34 kassette på, så kan du simpelthen teste på din kickerbike. Du kan simpelthen gå ind og vælge fuldstændig snorlig den kassette og den klinge foran, du gerne vil have, og så teste på stigningerne i Swift eller hvor du kører, om du har de rigtige gear til de løb, du skal ud og køre i virkeligheden. Noget af det bedste tilbehør, du kan få til din Wahoo Kickerbike, er for eksempel en Wahoo Headwind. Der er en fuldstændig uvurderlig ting, når man kører cykling indenfor, og er meget undervurderet. Folk de kører alt for tit uden en blæser indenfor. Headwinden er utvivlsomt den bedste ventilator på markedet. Koblet sammen med en måtte, der tager din sved, tager nogle vibrationslyde, så er du rigtig godt sat op til at køre cykling indenfor. Wahoo Kickerbiken er super nem at installere ud af boksen. Du skal ikke bruge noget værktøj til den. Alt kan justeres med hånden. Det er lynhurtigt at sætte sæden op, sætte sæden ned, sætte den frem, sætte den tilbage. Der er ikke intet værktøj er nødvendigt til at lave justeringer eller samle din Wahoo Kickerbike.